Der er det de to langsommeste, eller dem der knækker sig først, der ryger ned. Indtil vi har en finale af kun tre mand. Jo, de skal åbnes. De skal nemlig åbnes. Og stiller I på jorden foran jer. Man skal ikke ryste dem, fordi alt bundslammet, det kommer ikke med ellers. Så tæller I ned igen, som vi gjorde før. Hvis du lader være med at ryste dem, så går det hurtigere. Man må ikke dukke sig før, at der er sagt nu. Det smager, men det er næsten vand jo. Man må ikke knække sig, så det er bedre. Og man må ikke spille for meget. Det er nemmere. Godt. I kører bare. 3, 2, 1, 0. Okay. Kan ikke få dig at tage med den skole ud? Kom så, Claus! Ja! Det er de to sidste, der er de tre herovre. Claus, du skal være hurtigere! Ja! To steps. Sej! Og ham en grønne, ikke? Eller hvordan? Ah, ah, nej, nej, nej. Nej, ham en D, ham en D, ham en D. Den smider bare ud. Kok i dåsen, men smider bare ud i dåsen. Ja, bare. Skrædsmand. Hvem var den anden, der ikke var med? Ham med hovedet. Han med hovedet. Kom, du ved, hvad sidst her? Hvem der har vi? Tag en runde mere! Flere runder! Flere runder, flere kokker! Giv dem en cola i bonusrunden! Ja, så er det cola! Halv liter, kom! Halv liter, hvor fanden? 2 liters! 2, 3, 3 liters! 5 liters! Hvad for sanden? Det hedder en bonusrunde, så du får ekstra meget! 100 liters! Bare for stat! Ja! Der skal en op og holde dem. Uden brus. Så vil det være dygtigt. Kører det bare ind. Og så banker de ikke? Kan det? Og den der kan holde bare tryk, der var tryk. Vinder med at drikke det hurtigste. Den der kan holde det inde. Den der brækker sig sidst vinder. Det er lidt overfor, du kan vente tryk på den nemlig, så er ikke hele. Det er i orden, ja. Du har det hele, hvorfor det er? Ja, der er flere, der har det hele. Yes, så kører vi igen. Jeg har også alt brækket fra colaen. I ryster, I åbner, stiller den foran jer. Det er ikke sjovt, for de brækker sig alligevel. Nej, det er ellers færdigt med at finde med. Det er en photoshop. Claus, du tager den. Kom så, Claus. Bare åbne ved svældet. Det kan du godt. Han der, ret i ryggen. Der er ikke noget med at dukke sig før, der bliver sagt nu. Det der er lidt noget skovskider, det gælder heller ikke. Han er ikke højere. 3, 2, 1, 0! Ej, Claus, du var langsom. Kom så, Claus! Kom så, Claus! Ja, Claus! Han holder skævt! Du er ikke færdig nu. Han holder skævt! Orange! Det bliver ikke holdt lige! Er det en orange eller hvad? Ja, det er en rød. Han snød den blik, hold lige. Han holdt den skævt. Vi kører igen. Hold kæft selv. Nu er det blevet nemmere. Men det er ikke sjovt. Nej, det er en jord. Det er fandme nok, at fandme til rummer. Rummer finalen, der kommer folk. Ja. Der er kun 3 runder tilbage. Er det noget? 2, 4, ja. 3 runder igen. Og det er ikke kogt. Du skal ryste han! Sådan der, så er vi tilbage på de tykke dåser, der bliver rystet. Det har han prøvet før, der. De tykke dåser, det synes jeg ikke var særlig pænt sagt. Kom så. Du skal ikke grine, hvorfor er det sjovt? Det er du ikke gammel nok til at vide. Sådan der, ned med den. Yes! Ja. Den er godt nok blevet sat langt væk. Det er jo din eget handicap. Vi er klar igen. 3, 2, 1, 2! Kom så, Claus! Det skal ikke frygte. Kom så, Claus! Ah, men du tøver i derovre, synes jeg. Claus, du tager den! Ja! Sådan! Det er 2 år til. Jeg er 2 herovre, I er færdige, desværre. Ej, bro, han er ude! Jeg er glad for resten. Det er godt, han siger det nu. Claus, du går hele vejen! Gratis, Claus! Så, Claus! Nej, nej, nej. De skal stå så tæt som muligt, så de rammer hinanden. Og ja, man skal passe på dig op, der er en lille smule glat, men det er bare vand. Vand. Så er det nogenlunde. Vand skal rystes. Ja, nej, det er skyderen af chokoladen ligge i bunden. Kan jeg ikke få dig til at gå lidt væk? Tak. Ryst for saten. Ja, sådan der. Ja, det var den. Han kan vide det. Jo, min dåse, den er skæv. Kan man hente en ny? Hvad så den? Der er mental der, mand. Der er der mental. Og der er hormoner! Ja. Jeg elsker kok, jo. Ja, det er det. Ah!
Sådan der. Åbenlortet. Det er Claus, du tager den! Claus! Du går hele vejen! Hvad siger deltagerne? Er klar? Er det hårdt? Og der bliver rystet på hovedet her, og det er fandme hårdt. Kan vi gøre det med kaffe også, eller noget? Kan vi gøre det med kaffe også? Ja, frisk. Åh, fedt. Vi tager det med kaffe senere. Det er Claus. Nå, venner. Bonusrunde. 3, 2, 1, 0. Og der er tyskere. Kom så, Claus! Der er tyskere. Woo! D&D. D&D. Jeg kan ikke se det. Fuck off. Nå, det er Claus. Ja. D&D er striblet. D&D er striblet. Det er striberne, og så er det Anna Kasketten. Ej, kom igen. Det er frivillig diktatur, det her. Shut up. Kom igen! Sådan der. Så bliver vi faktisk i finalen. Er der andre regler i finalen, eller det bare skal gå hurtigst? Kom så, Claus! Hey, det er samme for teamet. Så ikke have en skraldgen mere foran. Nej. Jeg tør ikke op. Nej, men de rammer hinanden. Det gør de nemlig. Det er ligesom svampe. Claus, du tager den! Det er sidste. Nå, venner. Det er den sidste, den her. Er der nogen, der gider tage tid på den sidste? Det er en enkelt kok, jo. Hvem tager du? Her, der går det nemlig ud på at tid? Nej, jeg har ikke noget til tid med. Nå. Åh, crap, vi tager lige en ny. Ej, det er lige skævt også. Nå, det er i orden. Nej, det gør ikke noget. Vi kører igen. Jeg tager tid. Åh, oh, de sprøjler her. Ja, det kan du godt lige. Jamen, der er Claus. Det er sidste gang. Claus, ligger i din naturs nu. Det virker ikke, det er super. Claus, det er dit livs højdepunkt. Kom så. Gør det for Nikita! I ser meget frisk ud. Er du klar? Fordi jeg råber, gør det for Nikita. Du fuck. Det skal du gøre om 3, 2, 1, gør det! Kom så, Claus! Ja. Woo! Claus! Claus! Kommer den! Ja! Nej! Det var den hvide! Det var Claus! Det var Claus! Hvem holdt for meget ud, siger du? Det gør det. Det er færdig. Er det klar? Hvad er reglerne? Det er svært. Og det er fandme i orden, det der. Woo! Kom så! Sådan! Det er fandme win. Jeg nyder lige en mere. Det er gratis kok, jo! Woo! Stille og roligt. Der er ingen grund til at... Ja. Ja, selvfølgelig. I skal ikke drikke. I er færdige med konkurrencen. Det var det der. Det er bare sindssygt. Sådan der. Ja, du må også godt klaske op nu. Nu har du fået din præmie. Kør! Jeg får lige en melding af min meget lave øresnegl. Den hurtigste tid i år var 7.42. Hvorfor stoppede du? Det er fandme hurtigt, i hvert fald. Det er hurtigere end sidste år, kan jeg huske. Det tror jeg nok, det tror jeg, den er. Jo, præmierne var som sagt førstepladsen. Der får man en Kokyo-taske, en Kokyo-t-shirt, 3 Kokyo-keyhanger og 25 liter Kokyo. Jeg har endda nødt. Nu har du fået din præmie. Nu må du godt knække dig. Det er reglerne. Det gør du godt. Det kommer nu. Der er en telegram fra Paris. Det kommer nu. Jeg filmer! Det er godt grebet. Der er ikke hul på kokkjorden. Der er lige glat heroppe. Så træder han på den. Sådan der. Det er vores vinder. Giv mig lige en stor hånd. Men du bliver klar igen. Der kommer ikke ned ud af den lille knæk. Ikke deroppe. Og vi går ned der med sin kokkjotaske. Hans 9,4 liter kokkjo og en t-shirt og en keyhanger. Og den sidste med en kokkjot t-shirt og 7.